Vi ser mange forskellige fibre blive brugt i vores produkter i butikken, og et af de fibre, vi sådan ser i rigtig mange af vores produkter, det er bomuld. Bomuld det kommer fra bomuldsplanten og er et naturligt fiber. Og et af kendetegnene ved bomuld er, at det er let og åndbart, og så er det også fugtabsorberende. Et af kendetegnene ved naturfiber er, at de let kan krølle, og derudover så kan bomuld også let miste pasformen, jo mere det egentlig bliver vasket. Et fiber, vi ellers ser blive brugt i mange af vores produkter, er polyester. Polyester det er syntetisk, det vil sige, at det er skabt af os mennesker ved hjælp af kemiske processer. Kendetegnene ved polyester det er blandt andet, at det er meget slidstærkt, og så er det også forholdsvis nemt at vedligeholde, og så kræver det i modsætning til bomuld heller ikke rigtig at blive strøget, fordi det krøller så meget, når det bliver vasket. En anden naturlig fiber, der også er i mange af vores produkter, specielt om sommeren i bukser og skjorter, det er hør, og hør det er også en naturlig fiber, ligesom bomuld, og stammer fra en plante. Kendetegnene ved hør er lidt det samme som bomuld, det er let og åndbart. Dog så kan det godt være ret ro i starten, men egentlig så bliver det blødere og blødere, jo mere du vasker det, jo mere det bliver brugt. Så har vi også uld i nogle af vores produkter, blandt andet striktrøjer eller jakker. Og uld det er et animalsk fiber, der det stammer fra får, og det bliver egentlig produceret ved, at vi klipper uldet af fåret, og herefter så bliver det renset, og så bliver det spundet til garn og lavet til tøj herefter. Uld har mange fordele. Det er blandt andet et meget bæredygtigt materiale, fordi at det jo ligesom kommer fra dyr, så det bliver altså genskabt år efter år. Og så er det langt hen ad vejen også selvrensende, så du behøver ikke at vaske uld. Du kan egentlig bare hænge din striktrøje for eksempel ud, hvis den er kommet til at lukke lidt, og så efter et par timer vil den egentlig ikke lukke mere. Ofte så ser vi også, at der bliver blandet flere forskellige fibre i vores produkter, og det gør man, eller det kan man gøre forskellige grunde. Det kan blandt andet være for at få prisen ned, at i en striktrøje man for eksempel blander akryl med bomuld eller polyester, da det er nogle billigere materialer, man så kommer sammen. Det kan også være for at fremhæve nogle egenskaber ved fibrene og nedtone ulemper, der kan være.